Jeg har tabt 45 kilo på min måde, for jeg har aldrig været på slankekur. Jeg hedder Martin Grøndahl. Jeg har tabt mig 45,5 kilo. Når I andre spiser én portion, jamen, så kunne jeg sagtens spise tre, og jeg kunne i hvert fald godt slikke gryden ren. Selvom jeg har spist tre portioner aftensmad, kunne jeg godt ryge en hel Matador-mix og i hvert fald en pose popcorn. Og man er så stor, så har man mange udfordringer, og jamen det er som en bare kravle ind i en bil. Mange gange til gode ture med familie er man altid rosinen i pølseenden, og den alle skal vente på. Der var lårene så tyk, at hvis jeg gik lange ture, så slæg jeg simpelthen alt huden af. Det var et mareridt at komme rundt. Alt er besværligt, når man er så stor. Den første måned tabte jeg mig 10 kilo, bare ved at tage smørret fra rugbrøden og ved at kun tage én portion til aftensmad. Der er godt med plads. I mit vægttab har jeg spist ovenpomfrit, bearnaise, mayonnaise, men i passende mængder. Som I kan se, så er det faldet lidt af. Jeg har masser af energi. Jeg kan lige pludselig drøne afsted flere timer om dagen og er meget sjældent træt. Inden sommerferien 2021, der har jeg smidt 10 kilo. Mit hemmelige våben, sorteliven. Thank you.